alle sammen, og velkommen her til en lille hurtig vlog, som jeg har lyst til at lave. Og jeg ved ikke, om den er i fokus, eller hvad det er, der sker. Det kan jeg ikke lige sige, det er pænt mærkeligt at holde sit kamera sådan her. Lige nu, så keder jeg mig sindssygt meget, så jeg tænkte, at jeg skulle lige hurtigt lave en lille hurtig vlog. Hvor vi skulle ud og vise min dejlige knallert. Fordi det havde jeg lyst til at tænke, det kunne sgu være meget sjovt at vise jer den. Lige pt. Er i min stue. Hyggelig stue her. Vi har køkkenet der. Og så har vi min hund her. Hun ligger der lige så fint, at hun må ikke ligge oppe i sofaen, men det gør hun sgu. Det må hun sgu godt i dag. Det er hun. Hallo! Hun er meget gammel hund. Meget gammel. Og så er der Bise her. Det er min dejlige stue. Jeg vil lige kæmpe mig rundt igen her. Det er godt nok mærkeligt det her. Men mit hår det er altså ikke. Jeg har ikke lige den bedste hårdag i dag. Hallo! Motherfucker! Det er sgu svært at se, men det var nogenlunde være sådan der. Måske lige lidt mere. Ja, det er nogenlunde sådan der. Men det er svært at holde det stille, fordi det er en hånd, og det er et forholdsvis tungt kamera. Men det går. Men vi skal udenfor lige nu. Den står sådan rundt om der. Så jeg lige hurtigt tager tøj på, og så filmer jeg igen, så 2 sekunder. Sådan, så er vi kommet udenfor her. Jeg ved ikke, vi bor til forholdsvis tæt på en motorvej, så det kan godt være, der er en smule baggrundsstrøm for en motorvej. Men vi er simpelthen i gang med at lave en ny terrasse her. Det bliver very nice. Min mor, hun er sådan en, der elsker blomster og sådan noget, så vi skal have masser af bed, og det er også fuldstændig det er også fuldstændig fint. Jeg er fuldstændig ligeglad. Vi har mit kamerastativ her. Og helt derovre, helt dernede der, der har vi min knær. Man kan ikke se, den er godt gemt væk. Og det ser sådan lidt ulækkert ud her, men det går nok. Det skal nok blive pænt på et eller andet tidspunkt. Men lad os lige kigge rundt her. Så har vi en låge dernede, og så har vi vores hus her. Det er sgu fint nok. Og der var lidt lensflare der. I der. Det er ikke noget, jeg har sat ind, bare roligt. Men vi har vores dejlige stativ, som vi skal simpelthen gå hele vejen derned, så det vil jeg gøre nu. Sådan, så er vi kommet herned. Der er en båd der. Det er min bror, som der synes, han skulle købe en båd. Og jeg har kun min kamera i en hånd, så jeg kan ikke lige fokusere. Og det, der skal bygges et skur der. Der er super mange projekter. Og her står den jo. Min knallert. Det er måske ikke så spændende for nogen af jer, der bare gerne vil se gameplay, men jeg havde sgu lyst til at lave den her. Og det skinner, og det er forholdsvis varmt. Og ja, det ser skide godt ud det her. Det filmer mig selv her, fordi jeg er jo simpelthen så sikker. Jeg kan ikke se den skid, og jeg har en kæmpe stor jakke på, fordi det... Jeg tror faktisk næsten, man kan næsten tage den af, altså... Hallo, jeg kan ikke engang se, om det er i fokus eller noget. Fordi den skærm er simpelthen så fedtet. Det gjorde det bare endnu værre, det der, jeg gjorde der. Men det er... Sådan nogenlunde sådan, jeg kan ikke se om det er det, om hvad der sker, om den er i fokus. Men vi har min dejlige knallert her, som jeg tænker lige vil jeg vise jer. Og det er jo sindssygt lækkert vejr, altså kæmpe, kæmpe lækkert vejr, stort vejr. Jeg ved ikke hvorfor jeg skal sige det, men jeg tror der er pænt meget baggrundsstøj, det beklager jeg. Fordi vi som sagt ligger ude til motorvejen er lige derude. Men nu vil jeg lige sætte mit kamera op på mit stativ, og så vil jeg lige... Jeg tager knallerten ud til det der hæng, eller det der ting, så der kan komme regn på den, og så lige tage kæderne af sådan lidt fint der. Så ja, 2 sekunder. Sådan der, så har vi lige fået alt det her fis af her. Nej, I kan se min nummerplade, nu kan I finde mig. Det tror jeg så ikke. Men her har vi den, det er en PGO 150 30 knallert, så kører, 35 eller sådan noget. Jeg gider ikke at købe loven, for jeg har ikke råd til bøder og alt det der fis der. Men vi har et fint klistermærke der, den er helt standard. Jeg har ikke gjort noget ved det. jeg kom til at køre ind i sådan en pæl. Fordi jeg skulle mellem sådan 2 pæler, så kørte jeg lidt for hurtigt, så jeg knækkede det her af, og det er rigtig ustabilt. Det er ikke meget til, så det skal så knækker det, og så bliver jeg nødt til at købe nyt og sætte det på. Nu begynder solen at skinne igen, så jeg kan næsten ikke se et skidt på den skærm her. Her har vi håndtaget, og speedometeret her. Stille og roligt. Den er en lille smule beskidt, men jeg har næsten lige vasket den. Jeg var ude og køre noget mudder og sådan lidt lækkert her den anden dag. Jeg kan ikke se et skidt på den skærm der. Jeg håber, det er sådan nogenlunde i fokus. Men det er en super lækker knaller. Hvis I skal have en knaller, som stort set aldrig går i stykker, så er det her knaller den. Men den er sådan lidt kliché, altså alle har den. Men på et tidspunkt, så køber jeg nogle røde skjolde. Nogle af tingene skal så være røde, ikke?
Men her har vi udstødningen. Hvor spændende. Super lækkert. Men jeg tænker sådan lige, om vi ikke skal lave noget sjovt, hvor jeg lige starter op og måske køre en lille tur eller andet. Og vi skal sgu også lige se den front. The front of it. Sådan lidt svært, fordi der er sådan lidt sten der. Halløj. Men det ser således ud her. Jeg tager lidt ned her. Og jeg ved ikke, hvor meget I kan høre, hvis du den er totalt ringe og sådan lidt. Så blokerer jeg meget. Men den er super stille og rolig, altså den kører sgu godt. Så det er super. Men lad os lige vende kameraet rundt her. Og halløj. Men nu vil jeg simpelthen rundt. Sådan står sådan under her. Men nu vil jeg så blæret med det der baggrund, det ser total nice ud. Men nu vil jeg lige hurtigt, jeg tror lige vil tage ud sådan på lidt større område, og så lige filme lidt, hvor jeg måske starter, og så går lidt rundt om den og sådan lidt. Men den kører super godt, og den starter første hook. Både kickstart og elstart. Så den er super lækker. Men fanden, det er et gammelt træ der. Buha. Men jeg er tilbage lige om 2 sekunder. Sådan, så har jeg lige fået et bedre sted ud, og jeg ved ikke, om I overhovedet kan høre, men jeg prøver at tale sådan rundt i højt. Jeg er her. Der er Lex. Men jeg har min nøgle her, så lad os lige starte den op. Vi tager bare en start. Det skulle så undskyld. Wow, shit. Hvad fanden, hvad sker der med den her græsplæde her? Nå, så gør vi sådan en gang før af. Den her græsplæde er ikke så kommet. Det er sådan lidt ustabil, kan man sige. Men lad os dreje, vi har allerede drejet på nøglen her. Jeg skal bare starte. Husk at holde bremsen i. Den der med den der. Hvordan der? Så kan jeg starte. Super. Det er også det. Sådan det. Jeg ved ikke, hvor meget I kan høre af mig, men vi har fået den startet, og den låser faktisk lidt. Jeg skal ikke lige... Jeg ved ikke, om I kan se det overhovedet. Hvis vi prøver at gå over på den anden side, så kan I nok godt se det. Og måske lidt. Men så løser den ud. Den kører sgu fint. Der er sgu ikke noget. Hvis de prøver at gasse lidt op her. Ja, der kunne man godt se den nose lidt. Den er en lille smule kold. Den har stået i et par dage nu, fordi jeg har været ude for min far. Der er lige skygge. Men jeg tænker lidt, om vi ikke skal smække ud lige hurtigt på vejen, så sætter jeg lige så tid op, så kan jeg køre lidt rundt. Også lidt fint. Men den kører sgu meget dejligt. Altså, der er sgu ikke noget der. Den kører pisse godt. Og det er også dejligt vejr og det hele her, så det er kraftigt næsten køben jagt. Og man skal altid huske hjelm på og køre ordentligt, så... Jeg tror lige, jeg vil smække det op udenfor, og I er ikke, eller jeg er ikke fokus. Sådan at jeg holder sådan lidt fucked up, lidt spøjst. Men jeg ved ikke, om det er fokus, men see you in one sec. Motherfuckers. Sådan der, så har vi lige været ude og køre en lille tur, og I tænker sig nok, nej, du kunne jo ikke med hjelm, nu får du bøder det hele. Det er på en lille vej, der kommer sgu noget politi, og jeg kørte ikke særlig hurtigt, fordi jeg skulle lave kamerashots og alt det der fis der. Det var bare for sjov. Altså, så jeg har kørekort og bestået køreprøve uden nogen fejl, og
til den der fis, til den der teoriprøve der, hvor man hvor der er 25 spørgsmål, det fik jeg kun 2 fejl. Så det går nok. Jeg kan sgu godt finde ud af det. Jeg ved godt, hvad man skal gøre det hele. Men jeg rykker lige et sted her, så der er sådan en lille form for, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Der er sådan noget, jeg ved ikke, om I kan se det, men der ramte jeg lige et træ, men der er sådan en lille platform deroppe. Så jeg står under den, så jeg kan se skærmen, fordi jeg kan ikke se mig selv. Så kan jeg slet ikke se, om det er et fokus og sådan noget. Men jeg har min knær her til her, den står faktisk rigtig beskyttet, fordi vi ikke har noget skur, men det kommer snart. Og er der ikke... Det kan det her, det larmer lidt, fordi der er pænt meget lys. Jeg prøver at være en tosko. Ja, der var åbenbart ikke så meget plads på mit SD-kort, så jeg blev simpelthen lige nu til at slette noget hurtigt. Det går sgu nok, men vi har vores knært her. Vi har vores knært her. Den kører. Jeg har ikke så meget benzin på, det skal jeg heroppe have fået købt. Og vi har vores lille stativ der, som var meget sjovt at lave sådan noget fin redigeringsfis. Det glæder mig til at gå ind og lave sådan noget, hvor det er sådan så helt lækkert ud og totalt spændende, hvor jeg kører rundt og sådan noget lækker baggrundsmusik. Musik. Men jeg skal lige have sat alt det der låselort på igen. Kan det komme til at larme lidt, men vi skal lige have skruet lidt ned for belysningen herinde. Men det er en super dejlig knallert. Den kører sgu fint. Vi kan lige se motoren her. Lige til sidst. Men så vil jeg sige tusind tak for den her lille hurtige vlog. Og beklager, hvis lyden er pisse dårlig, og det er larmet, og det har været totalt ubehageligt. Jeg skal lige finde et skyggested. Hvor fanden? Skal vi ikke sætte os et eller andet? Der er sgu en dæk derovre. Så går vi derover, og der er pisse meget lys på mig, det ved jeg godt. Jeg er sådan lidt ægget og går rundt og filme, så ser det sådan der. Jeg håber ikke, der er noget. Lad os sætte os på den her lille bænk her. Jeg skal lige klippe skærmen rundt her. Så prøver vi altså lige lidt ned her. Sådan der. Det larmer nok lidt. Det går nok. Men jeg vil bare sige tusind tak. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I så med, og ja, totalt spændende det her. Jeg har bare lige hurtigt lyst til at lave en video, så var der så godt vejr, og så tænkte jeg bare sådan, lad os da gøre det, mand. Jeg tænkte bare lige hurtigt vise min knært. Jeg har haft den i omkring et par måneder nu. Jeg fik den til min fødselsdag den 16. januar. Nu kommer der også biler og det hele, det går fuldstændig amok. Men jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I så med. Jeg har bare lige lyst til at lave en vlog, det har jeg lige sagt, og vise min knært og alt det der. Og det har været så godt vejr, så film lidt ude for at lave sådan lidt sjov redigering. For at vise, fordi jeg er simpelthen så god til det. Ej, for at være sætler. Jeg skal fandme vende mig til at have kamera sådan her. Det skal jo ikke være lige sådan det nemmeste. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I så med. Og bliv hængende for mere af det, I nu har soppet for. Eller ja, mere vlogs, som sådan noget, hvor jeg bare går rundt og filmer. Sådan hyggeligt i omgivelserne, kan man godt sige. Og ja, så tusind tak, fordi I så med. Og ja, indtil næste gang. Hej hej.